Hej og velkommen til. Den her video, det er den første i en række videoer, jeg har planlagt at lave omkring de såkaldte PLC'er. Det er sådan nogen, der kan bruges til at styre maskiner med ud i industrien. Og hvis du nu lige tænker på, hvad er en PLC, jamen så kunne det jo for eksempel være sådan en som den her. Jeg skal nok i videoen her redegøre for, hvad det er for en størrelse og hvordan den fungerer. Det er som sagt min plan er at lave en række videoer, hvor jeg er i, jeg redegør for noget grundlæggende omkring programmering af PLC'er, og ja, som den her video, hvordan den sådan rent faktisk fungerer. Hæng lige på. Som sagt, så er det planen med lige præcis den her video, og forklare, hvordan sådan en PLC typisk er bygget op, og hvordan den virker. Og det gør os egentlig bedst med udgangspunkt i en skitse, så jeg vil lige lave en hurtig skitse her på tavlen bag ved mig. Så I må lige væbne med jer tålmodighed et øjeblik, så skal jeg nok være tilbage. Ja, så fik jeg lavet en tegning. Den her tegning knytter sig ikke specifikt til den PLC, jeg viste jer lige før. Det her indeholder faktisk alle er. Der er jo rigtig rigtig mange forskellige fabrikater af PLC'er, men øh, ude hos mig, jamen der bruger vi områden, men øh, det er sådan mindre detaljer. Men overordnet set, så er det det her en PLC, den sådan indeholder. Og øh, hvis vi starter heroppe fra af, så er der selvfølgelig en strømforsyning eller power supply, som jeg har skrevet. Og det er jo klart, at der skal være en strømforsyning, for øh, ellers så kan vi jo ikke få elektronikken ind i den til at virke. Så er der en, en CPU. CPU er jo en forkortelse for Central Processing Unit, altså processoren, ligesom vi kender det fra en fra en computer eller en smartphone. Så er det jo klart, at vi skal jo også kunne uh, forbinde uh, PLC'en til uh, perifært udstyr. Altså det er jo meningen, den skal programmeres til at styre uh, maskiner typisk. Og det betyder jo, at der skal jo uh, på en eller anden måde være en en tilslutning af komponenter, dels, dels dem, som øh, maskinoperatøren trykker på, eller føler, eller et eller andet. I hvert fald noget, der indikerer, at nu er en bestemt øh, tilstand opnået, eller der ønskes en bestemt handling. Det tilslutter man til input-modulet. Det er altså her, hvor der kommer et øh, elektrisk signal ind, typisk fra en trykknap, eller et endestop, eller et eller andet, måske fra en termostat. Øh, Vi så at det er, så kan PLC'en ligesom finde ud af, at nu, nu er der opstået en bestemt situation derude, som jeg skal reagere på. Så er det jo klart, at for at PLC'en den skulle kunne for eksempel tænde for varmen eller tænde for en motor, eller eller ja, afbryde for en motor, hvis det er det, jamen så skal den jo også forbindes, til de der aktuatorer, som de hedder, altså motorer og ting og sager. jeg skal nok lige skal på, hvad det kunne tænke sig at være. Men til det formål skal PLC'en jo også helst være forsynet med et output-modul, så vi kan forbinde det til noget perifært udstyr, så vi kan få sat den ønskede handling i gang. Udmærket. Godt. Hvad PLC'en skal gøre ved de informationer, den får ind på input-modulet, og ja, så gøre noget her på output-modulet, jamen det skal jo... Den skal det skal den jo læse i et, uh, pro, i et program. Så det er jo klart, at en PLC også får styrret, eller forstyret, ja det er den sikkert, udstyret med et uh, programlager. Og det er jo så hernede i, på den her harddisk, kan man godt friste til at kalde den, hvor det program, man, uh, programmøren har lavet, det ligger hernede. Der bliver også uh, noget af pladsen hernede, bliver også, selvfølgelig også brugt til nogle midlertidige uh, informationer, som PLC'en den skal lære, men det, det er meget teknisk detalje. Og selvfølgelig, så for at kan overføre eller skrive et program til PLC'en, så skal det også være en programmeringsenhed. Og øh, i helt gamle dage da jeg startede øh, som elektriker og øh, har programmeret PLC'er sådan dengang tilbage, det var jo tilbage i var det midt 80'erne eller et eller andet. Jamen øh, da, da sad programmeringsenhederne på selve PLC'erne. Så stod man der og trykkede øh, kommandoerne ind øh, tast for tast. Det, øh, det var lidt besværligt. Men i dag, så vil det her jo typisk være øh, en computer, man lige sætter til, og så man noget øh, beregnet software, eller dertil beregnet software på din computer, jamen, så kan man så øh, programmere PLC'en, øh, og så få programmet lagt over i programlæret. Det er sådan overordnet set, det den, den indeholder. Så er det jo klart, at den... Øh, den også har en, øh, en form for grundlæggende instrukser, som fabrikanten har, har lagt i den, og det er nogen vi ikke kan ændre på, fordi det der nede de instruktioner, øh, som kan få den til at gøre de øh, bestemte ting den, øh, den, den kan. Jamen det skal den jo finde oplysning om et eller andet sted, så man kan godt ligesom sige, at den har nærmest en form for BIOS, det er ikke det korrekte, det korrekte udtryk, men det, er, det kender vi fra computerverden. Vores computer er udstyret med det, der hedder en BIOS. Det er der nede, hvor de mest, hvad hedder det, altså de ting, der ligger der er for, at computeren kan opføre sig som en computer. Så når man sådan kigger på, når man kigger på den her skitse over PLC'ernes opbygning, jamen så er der faktisk ikke ret meget forskel på den og så er din laptop derhjemme. Fordi din laptop eller din computer har en strømforsyning, den har en processor, den har et, et lagområde, altså en harddisk. Du kan også komme, den har også et form for inputmodul, altså tastaturet er jo noget input og mus, og den har også noget output. Det er så bare det, den viser på skærmen, eller hvis du sender noget til en printer. Og ja, programmeringsenheden, det er jo så integreret i din computer. Så er der er ikke meget forskel. Det, der afgør, at den her den ved, at den er en PLC, det er de informationer, der ligger på den her. Det, der afgør at din laptop er en computer, jamen det er de informationer, der ligger i øh, din computers BIOS. Så sådan hænger det her sammen. Skulle vi øh, lige prøve at sætte nogle ord på, hvad det for eksempel kunne være af input? Det kunne være rart lige at have det på skrift, synes jeg. Øhm, trykknapper for eksempel. Øhm, tryk knapper. Det er jo et eller sted meget smart, at man kan tilslutte dem, fordi så kan operatøren trykke på en knap. Det kan være, at den betyder åbne den her låg. Jamen, så må vi jo håbe, at det er programmeret ordentligt, så den åbner lågen, han ønsker. Så kan det også være sådan noget som ja, termostat og... Ja, det vil jeg godt skrive ned, termostater. Det er jo dem, der ligesom skal sidde og... <laughs> jeg glemte ordet. Det kan jeg ikke have. I må lige uh, undskylde mig et øjeblik. Termo, Sådan der. Termostater, Ja, det er jo selvfølgelig noget med varme at gøre. Uh, Thermo. Øh hvis det nu er øh, hvis det nu er ønsket i maskinen at den skal gøre noget eller at maskinen skal gøre noget bestemt når en bestemt temperatur er opnået, jamen så vil der jo være en termostat forbundet til input modulet så PLC'en kan se nu er temperaturen opnået eller nu er den for lav eller for høj. Og, og, sådan er der jo mange mange forskellige ting. Altså hvis, hvis det er vigtigt at der er trykluft på maskinen, jamen så kunne det måske være en god idé at have en pressostat på. Eller tilsluttet presostat og der kan alle de andre stater, der er også øh, hygrostater, hydrostater og slyngelstater, jeg skal komme efter her, så kan det også være sådan noget som øh, endestop og føler. Skal vi bare under et kalde dem for, for følere? Det er sådan lidt i vores branche, vi er lidt, øh, vi skælder lidt imellem øh, endestop, det opfatter vi sædvanligvis som noget mekanisk endestop, hvor der skal være fysisk kontakt imellem maskinedelen, den skal detektere, og så selve føler eller selve endestoppet. Hvor føler det kunne det bruger vi nok mere om de der berøringsfri føler, som jo øh, på mange punkter er meget smart. Det kunne også være lysbum og ja, øh, optiske følere. altså nogle af dem der med der kører med noget, noget lys. Øh, I kender dem fra, øh, typisk fra butikkers indgangspartier, noget der var, i gamle dage i hvert fald, der sad sådan en, en lysføler på hver side, den gik igennem, så satte det ding, ding, så kunne virksomheds- eller butiksejeren høre, der kom kunder. Så alt, hvad der egentlig kan give en, en melding ind til PLC'en om, at Maskinen står i en bestemt stilling, eller der er nogen, der trykker på en knap, eller en temperatur, eller et tryk, eller et eller andet. Det vil man køre på input-modulet, så den kan få information om det her. Output-modulet er jo så de der, under, vi under et kan kalde for aktuatorer. Det kunne jo være, være relæer eller kontaktorer. Uh, kontaktorer. Det kunne være magnetventiler, typisk hvis uh, det er noget med luft eller vand, for den sags skyld, eller hydraulik. Det kunne også være sådan en simpel ting som kontrollamper. Der er ikke noget, vi i elbranchen øh, øh, elsker så meget som øh, lygter, der kan vise, at en øh, bestemt øh, tilstand er der, eller noget, der, der blinker og viser, at maskinen kører. Det kan vi faktisk rigtig godt lide i elbranchen. Kontrollamper Altså, sådan noget af den stil, jeg håber, det giver et lille indtryk af, hvad det kan være. Øh, altså, hvad der nu kan sætte øh, gang i, øh, i maskinen, øh, enten det er til for en motor, eller åben for, en, åben for noget trykluft eller et eller andet. Yes, det tror jeg, hvis der sådan nogenlunde, øh, hvad hedder det, rimelig forklaret, hvordan en, øh, en PLC generelt er opbygget, og hvad er det ligesom er meningen, de forskellige, hvad hedder det, komponenter skal bruges til. Godt, som en lille hurtig sidebemærkning, typisk så vil man jo have en, der vil jo være en strømforsyning, det er ofte med PLC'erne en ekstern i dag, en ekstern strømforsyning, som så også kan levere strøm til vores, uh, vores input, uh, trykknapper, ting og Godt, vi laver lige et klip, så skal jeg prøve at fortælle lidt om, hvordan den så arbejder. Inden jeg lige kommer ind på, hvordan PLC'en den sådan arbejder, så synes jeg måske, det lige var på sin plads, at lige... Uh, få de her komponenter sat på den her, så bare lige så jeg har en fornemmelse af det. Det herude, længst herude, ja, det, her, det er det strømforsyningen til den her PLC. Så heroppe, der har vi input-modulet. Hernede sidder output-modulet. Og så er det jo så meningen, at programmeringseenheden, den kan så tilsluttes her øh, via de stik, der sidder her på forsiden, eller ved hjælp af en... Øh, hvad hedder det, LAN-kabel hernede, så kan man tilslutte sin computer. Og så er selve lager, hvad hedder det, lagerpladsen og CPU'en er jo selvfølgelig her i i noget meget avanceret elektronik, er jeg faktisk overbevist om. Når man så har fået tilsluttet hvad hedder det input, når man har fået tilsluttet outputet, og man har fået programmeret og lavet det PLC-program, som skal styre den her maskine, hvis det er det, den skal? Jamen, så skal vi jo have PLC'en sat i drift. Typisk vil man kalde det for run. Der er en omskifter i softwaren, hvor man kan skifte mellem de forskellige. Hvad hedder det? modes, den kan stå i. Det er klart, den skal stå i programmering, når den skal programmeres, og den skal stå i run, når den skal afvikle programmet. Så kan man godt vælge at se sådan på det, at når vi sætter den i run, jamen, øh, så vækker vi den lille maskinmester ind i, øh, ind i PLC'en. Jeg ved godt, den er en lille smule fjollet, men det kan være lidt... Øh, det kan være lidt øh, hvad hedder det, smart at, at lige øh, have ham med her, for ligesom at kan styr på, hvor vi er Nu skal han så på arbejde, og øh, det første han gør, det er, at han skynder sig ud i afdelingen for input, så han render herud, griber hans lille notesblok, og så tager han og kigger på alle inputs, og ser, når, hvad for nogen er så tændt, altså aktiveret, og hvad for nogen er ikke aktiveret. Nu tager han lige ned, når en gang nummer et den er aktiveret, en gang to, den er ikke aktiv, den er deaktiveret, altså mange år, og så videre, så videre, så videre, så videre. Så har han det i øh, sin lille huskeblok i virkeligheden. Så den input status, vi snakker om her, den... Den bliver lagret hernede et eller andet sted, øh, som rent middeltid. Godt. Når han så har gjort det, så skynder han sig ned i afdelingen for program. Så han herned, fordi øh, nu skal han ned og læse programmet. Altså det her program, det består jo af en, en række, hvad hedder det, programlinjer. Og nu skal han simpelthen have læst programmet igennem. Og øh, så skal han jo undervejs forholde til, står der nu noget i programmet i forhold til, hvad, hvad, hvad hedder det, status var på input. Så han står faktisk, kan man godt vælge at se som på det, med sin lille blok og ser, står der noget om, hvad jeg skal gøre, hvis en gang et er aktiv, og så videre, og så videre. Han, så den status på input modulet bliver lige sammenholdt med programmet. Så vil der jo selvfølgelig være nogle instrukser i programmet, der siger, at når, det og det og det, er opfyldt, jamen så skal vi have tændt for et eller andet output. Så du tager han output-blokken frem, og så noterer han, at det er meningen, at output 1 den skal aktiveres. Nu det er det meningen, at toren, den skal slukkes osv. Så videre, så videre, så videre. Når han er færdig med det, jamen så skal han jo over i afdelingen for output. Og så skal han simpelthen have aktiveret de outputs, og der er jo meningen, der skulle være i forhold til hans lille notat i outputblokken blokken Og have slukket dem, hvad hedder det, det er jeg ikke meningen, at der skal være tændt længere. Og når han har gjort det, så skal han gøre det hele forfra. Så nu skal han derover til inputtet igen, her efter. Vi stopper ham lige her. Den tid, det tager for PLC'ens CPU, her personificeret i en lille maskinmester, jamen den tid, det tager for CPU'en at få aflæst status på input, få sammenholdt det med programmet og få aktiveret de, og deaktiveret outputen i henhold til det, det kalder man for en scan-tid. Det er det, PLCerne står og gør hele tiden. Simpelthen. Og skantiden for moderne PLC'er, det ligger ofte under et millisekund. Så han har delt med travlt den lille mand. Det er klart, jo større programmer, jo større scantid, men vi snakker altså om millisekunder her. Så øh, du har travlt, lille maskinmester, over at aflæse input, ned og forholde dig til, øh, hvad det så skal ske med outputen i forhold til det. Læs programmet. Ja, og deaktiverer øh, de. Ja, de, aktiverer de pågældende output og så forfra og forfra og forfra. forfra. Utrættelig, indtil vi sætter den ud og run igen. Så han er en lille arbejde, som fætter øh, ham CPU øh, maskinmesteren der. Så det var sådan lige et kort ord omkring øh, skandtid og hvordan sådan pelsen sådan overordnet arbejder. Og jeg tror lige, vi indlægger et lille klip her. Jeg har lige et par afsluttende kommentarer. Jeg gerne lige vil sige, når øh, når det er sådan, at maskinmesteren han står over i inputmodulet og aflæser inputtet, så er det lige nu og her, vi tager et billede af, hvordan inputsituationen ser ud. Når så han bevæger sig herned, eller PLC'en, den kommer, altså CPU'en kommer der til, at den skal læse programmet. Sker der en ændring herover, jamen så bliver den ikke registreret, før at CPU'en retter sin opmærksomhed mod inputtet igen. Så øh, det giver faktisk øh, PLC'en den store styrke i forhold til traditionel øh, maskinstyring lavet ved hjælp af relæer. Fordi det er jo sådan med elektricitet, at hvis der er forbindelse, jamen, så løber elektriciteten lynhurtigt. Hvis man kunne forestille sig, at der går, kun under et, der går omkring nogle få millisekunder før, at det bliver aflæst igen, så det er nok meget usandsynligt, at øh, der er en operatør, der trykker på en knap og når at blive utålmodig og slipper igen. Så det, er ikke, det er ikke sådan set, Jeg tror ikke det er noget problem. Altså, det virker i hvert fald ganske ganske glimrende. Men det, det er en af PLC'ens helt store fordel, at ændringer på inputtet øh, ikke bliver registreret. Øh Altså når den ikke er, når når, det, når maskinmesteren er i gang med noget andet, så kan der ske alt muligt over på inputtet. Det bliver først registreret, når han kommer derover igen, eller CPU'en retter sin opmærksomhed mod det. Det er en styrke, men det kan jeg komme ind på i uh, senere uh, videoer omkring uh, programmering af PLC'er. Godt. Den uh, den anden ting jeg godt lige vil sige, nu har jeg stået og sagt PLC, PLC, PLC. Og uh, hvis du nu undrer dig over, hvorfor eller hvad det betyder, så er det jo selvfølgelig en forkortelse. PLC betyder slet og ret programmerbar logisk controller. Ja, fint skal det være. Udmærket. Godt. Det var det, jeg havde på hjertet. Tak til dig, maskinmester. Stor, god indsats, du leverede der. Og Tusind tak til jer, fordi I øh, valgte at se den her video. Det sætter jeg stor pris på. Og som sagt, min playlist omkring øh, PLC øh, og PLC-programmering er work in progress på nuværende tidspunkt. Så, øh, Men over tid, så skal jeg nok komme rundt omkring det mest øh, sådan grundlæggende. Jeg vil ikke øh, i det her video øh, ret, øh, hvad hedder det, gå øh, efter en specifik type PLC. Jeg vil holde mig. Øh, for, overordnet, så det kan anvendes på alle typer PLC'er. Godt. Super tak, fordi I lige uh, hængte på så længe. Kan I uh, have det godt derude? Hej hej.